vi går ud om lidt. I kommer til at savne os, og det er noget skidt, ja det er noget skidt. Vi har fået vores 12-tal, vi har fået 02. Vi har sagt til vores land, og været god. I ved hvad vi er, hvad vi virkelig virkelig er. Ja, I ved hvad vi er, hvad vi virkelig virkelig er. Vi er færdige, vi er færdige, vi er færdige, vi er færdige. Vi er virkelig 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 bare helt færdige. Benja køber 6 gram, Morten køber 10. Med fuld af gået kold, ja han drikker som en pige. Og hvad så Josef, du tror du er et hit. Men alle ved jo godt at det er Morten der er det shit. Og hey Morten, hvad sker der for det skæg? Dit hoved er jo skaldet, det ligner lidt et æg. Morten han er fair, når han finder fejl. Både i vores stile og hans eget spejl. Se ham lige nu, se ham lige nu. Når han smiler er det kærligt, og det kan du lige tro. Bare se ham lige nu, se ham lige nu. Morten han er elsket, og det ved vi alle jo. Vi vil ikke væk fra dig Morten, nej vi vil ej. Mine se på egne ben, som du selv siger Morten. Du har ikke sporet i et år. Du siger du lavede damer, men må vi spørge hvornår? Du sagde at vi var dogne, og vi sov for længe. Vi er for forkælet, hvor for mange dumme penge. Men hey Morten, ja du ved jo godt at vi er rigtig kloge og nok skal tjene super godt. Vi kunne blive forskere, men det kan være svært den slags. Men det du har lært os er at vi skal give den max. Vi har prøvet tai chi, for det er det du kan lide. Vi har haft dig både til fysik og biologi. Men Brian, du har fortalt meget om din eks. For det meste handlede det dog om sex. Men hvad nu, når vi ikke skal have dig mere? Ja, vi kommer til at savne dig. Hvis du har haft dig noget før, hvis du har haft dig noget før. Du skaber ro, selvom det hele ikke er en leg. Hvis du har haft dig noget før, hvis du har haft dig noget før. Vi så det hele, men vi nåede kun i sommerhus med dig. Med dig. Karsten kom før, at vi ventede det. Klokken 8 dumpede, dumpede. Så mig og min homies, vi var på den igen. Klokken 8 dumpede, dumpede. Du skældte os ud, da vi kom for sent. Ja, det var noget lort, men det var ikke ondt ment. Oh yeah. Klokken 8 Karsten, du har lært os rigtig mange ting. Det var tidligt dumpet, dumpet. For efter klokken 14 kunne vi ikke komme i sving. Det var sent dumpet, dumpet. Vi takker dig for alt det vi nu har lært. Pludselig så var Tetris ikke helt så svært. Oh yeah. Nu er vi ramt 80. Morten, du har lært os mange ting,
Men alligevel oversætter vi på ben. Og når du går, ligner du en pingvin. Men det er okay, vi kan ikke rigtig lide tysk. Du var god, men vi har ikke rigtig lyst. Men derfor synes vi dog stadigvæk, at du er mega dejlig. Jeg er nødt til at forlade jer, det er så trist. Vi kommer til at savne jer, det går jo nok til sidst. Vi hader jer ikke, nej, men vi må gå. Men for nu skal vi feste som Jarle Q.